Velkommen. Her er en lille video, som fortæller lidt om Kiwi Minipris nye applikation. Appen giver dig en række features, som vi håber kan gøre indkøbsturen lidt lettere. I hovedmenuen får du et overblik over de forskellige funktioner, så du nemt og hurtigt kan finde lige det, du leder efter. Du kan blandt andet oprette en eller flere indkøbslister, og snart vil du kunne dele dem med f.eks. kæresten eller hele familien. På den måde kan I altid have overblik over, hvad der mangler at blive købt ind. Det er også muligt at scanne varer, hvis du ikke lige kan finde en pris, når du handler i din Kiwi-butik. Eller som her, kan du scanne og synkronisere direkte til indkøbslisten, når du f.eks. tager det sidste mælk. Du kan også have dine Kiwi-fordelskort på mobilen, så du nemt kan scanne dem ved kassen og få rabat på udvalgte varer. Og husk, at hele familien kan uploade det samme kort på flere forskellige mobiler. Skal du finde den nærmeste butik, kan GPS'en vise dig vej på kortet. Det er også her, du finder åbningstider. Til børnene har applikationen et sjovt vennespil, hvis de skulle miste tålmodigheden på indkøbsturen. Gå selv på opdagelse i appens øvrige funktioner, inden du handler næste gang. Rigtig god fornøjelse!